I sidste uge offentliggjorde Junkers Industrier deres halvårsregnskab, som viste en omsætningsnedgang på 26%. Og det har vi så kompenseret for i det omfang, vi har kunnet på omkostningerne og på likviditeten. Og det kan man sige, det er de eneste to lyspunkter, der rigtig er i vores halvårsregnskab. Det er, at vi rent faktisk på de to punkter har fulgt godt med ned. Kan det så betyde fyringer i fremtiden? Altså, vi har ikke nogen fyringer aktuelt på tapetet lige nu. Hvad der sker i fremtiden, det er jo svært at spå om. Den usikkerhed, der er. Jeg tror ikke, at den her krise den er overstået nu. Til gengæld tror jeg, at vi er forbi bunden. Over det seneste stykke tid her har vores ordrebeholdning været sådan stabiliseret sig, og derefter sådan en lille smule stigende, så vi har fortrøstning til, at vi nok skal klare os igennem. Det handler om nu, det er i virkeligheden at fokusere på de tiltag, der skal sikre, at vi får mere omsætning. Det vil sige, ud at udnytte vores stærke brand på de markeder, hvor det heldigvis stadig er stærkt. Vi er jo ikke alene om at have tabt terræn i markedet, så vi står stadigvæk som et stærkt brand i markedet. Det skal vi ud at udnytte. Og så skal vi gøre, som vi faktisk har gjort igennem hele året i år. Sørge for ikke at bruge for mange penge, indtil vi ser omsætningen stige igen. Og det er jeg sikker på, at den nok skal komme til igen. Jeg forventer mig ikke stor stigning i 2009. Så det egentlig handler om, det er at holde sig fedt og klar til, at vi ser væksten igen. Og det skal vi gøre ved at blive ved med at være påholdende, men stadig kæmpe ude i markedet. Vi må endelig ikke glemme, at det handler om, det er at holde fast i markederne. Fordi det er det, vi skal overleve på lang sigt. Hvordan ser det her regnskab ud i forhold til, hvad du havde regnet med? En uheldig udvikling og en skuffelse på omsætningssiden, men vores evne til at kompensere på omkostningerne og vores evne til faktisk at klare os likviditetsmæssigt lidt bedre ud end i budgettet, det er på plussiden, og man skal også kigge på plusserne.